Vi skal smage vin fra Val Grâce, og vi skal smage alle tre typer, der bliver produceret, nemlig hvidvin, rosévin og rødvin. Og der er noget lidt specielt med de tre, vi skal smage i dag. Ja, for de bliver udvalgt af en jury til at repræsentere det, der skal drikkes til den store festival, der er i Avignon. Musik, teater, det ene eller andet. Og som sagt, en jury udvalger de bedste vine, og de her tre, de er dem, der skal repræsentere det i år. Den unge mand, der står herovre, har simpelthen lavet de to her. Så står der en derovre, han står og gemmer sig lidt, han har lavet en røde. Should we taste them? So let's start, yes. So here you have a Val Grâce from vintage 2010. It's done with claret, 70%, 30% Roussan, and sometimes a bit of Grenache white. You probably drink it with seafood, very fruity, easy drinking, and 13 degrees only. Please. Så altså kun 13% alkohol. Det er ikke så tit, vi ser det for vinene hernede. Og slet ikke for hverken for hvid eller rødvin, fordi man ofte opnår meget høj modenhed i druerne med de varme klimaer. Men jeg ser det som et godt tegn for de hvide, at de ikke nødvendigvis er så stærke. Fordi det kunne godt vidne lidt om, at man har høstet lidt tidligere, og dermed også bibevaret lidt af den syre, som nogle gange kan være et problem. Og det var også det, vores ven sagde, det var sådan ret vigtigt for ham, at alkoholen ikke kom op. Ja, og den ikke var for stærk, ja. Den dominerer også vinen, altså, så man ikke rigtig kan bruge den til så meget. Den her kan jeg sagtens se med skaldyrene, som man sagde. Noget med nogle rejer og noget, måske sådan noget råmarineret fisk og sådan noget, ja. Det er rigtig godt til. Ja. Okay. Delightful. Thank you. We are very happy with the blend with those two great varieties. You probably feel a bit of anise, minty, mm-hmm. or fennel aromas. It comes from the claret, which makes a lot of freshness to your mouth. And then the delicacy of the Roussan adds the white fruits. So I think it's a good start in a meal.